biler til automaten med en omkringindustri-funktion, en udvikling på automaten, som vi regner med, at i hvert fald nogle af de undersøgelser, der skal ind og undersøge på automaten. Det har været sådan, at det er et andet hold af både saudiarabiske eksperter og så tyrkiske eksperter, fordi det foregår på et konsulat, så tyrkerne bare gå ind og sætte sig ved, at det er hele holdet, der